Mellemørebetændelse. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nu! Sådan. Ingen styrsvar, tingene er. Nå, hvem har Martin der? Nu kommer han. Nu ligger han fandme lort på. Han stille, han står sale, Ja, han ligger helt stille. Det synes jeg, der er. Det er flot. Kunne det du? Det er verdensmester, der kan ligge stille. Og det er noget, de andre, de bare saler forbi. Det er jo Det er Peter Tøller, der kom først over. Nu rammer han der. Tror du det? Nej, det var det ikke. Nej, han ramte det ikke. Det var meget tæt på, ja. Nå, kom nu, Ole Lyngberg. Så kommer han over. Og den der store najaden der, den ligger også. Den er så tung at trække op til. Men du kan heller ikke se, du skal komme ud og få jo. Kan det her? Der er ikke rigtigt øvelse. Prøv at se, det er helt dernede, ja? Så det var aldrig med dengang vi var over og sagde det Solingen i Katteminde. Der er sådan en lue, ja, med 50 gode ens. Så er det samme lue en halv meter fra dagdelen, når starten gik. Det er sket. Hvor skal de hen, du? De skal falde ud, de har ikke stået nu, de skal falde ud. Hvorfor Erik Olsen? Han er ikke vant til det, ikke sådan Erik Olsen er han det? Jamen, det kan sgu da ikke. Så, nu kommer Gunnar. Kom så. Sådan. Det er alt for, han går for højt jo. Ja. Det ligger 20'erne jo. Nå, der kommer, når det er, når det lige er 7. Nå, det er det der. Okay. Ah, det kan du se jo. Og nu er det gået 3 minutter siden starten gik. Så. Ja, den bliver spids der. Tør nu bare et lille stykke nu. Så. Så er det 3,5 minutter siden start. Det er den der, hvad hed den? Den hed, er det en Møen, den der? Danmark 4. Det er Møen 34. Der er nu med vegan der, de har brugt for meget salt nu. Så, nu kommer Erik Olsen der. Så er der gået 4 minutter siden start, der vil han over starten. Har han sat motor på weekend, det tror du, eller hvad? Det tror jeg, han har sat motor på. Han går som bare færdig nu, jo. Stort salget inde. Sådan. Det der store forsag til dog, ikke? Hva? Nej, det er for stort. Ja. Han ligger ned, ja, han ligger der. Ja, jeg filmer, ja. Jeg kan ikke tabe ud, når jeg kommer hjem. Han der kommer derud, han er der ikke med sig resten af livet. Han der kommer derud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Han er skov med ham, der ligger der. 14,
Nej, Martin der, han er der. En. Jeg tror ikke, det kan være en lektie, det kommer lidt for sent til start. Det kan det godt være. Så er det også en stor sving, vil jeg sige. Jeg er ellers med til, jeg har jo fået sammen. Nej, der er 14 uden han der. Uden han derude, så er der 14. Fat nu er så fuldt fart til siden, det er helt galt det der. Det er helt galt. Ja. Hvad siger du? Lige øjeblik. Så kan vi bare slutte her, Kaj. Ellers